Godmorgen. I dag er det jo den famøse Baby Body Update. Hvis du er ny på min kanal og ikke allerede er klar over det, så er jeg gravid med mit tredje barn, og jeg er i uge 21. Det betyder, at jeg har 19 uger tilbage. I har været så gode til at stille spørgsmål til mig på min Instagram, men også her på YouTube, hvor at jeg jo lavede en Q&A for nogle uger siden. Der var I super interesseret i alt det, der havde med babyen at gøre. Og nogle af de spørgsmål fik jeg ikke svaret på min Q&A, men de kommer i dag. Så den her video er dedikeret 100% til baby og body. Så hvis ikke, at du er interesseret i graviditets cravings, strækmærker, kvinde ting, så er det nok ikke lige en video for dig. Men hvis du er, så bliv hængende, fordi det her, det bliver juicy. Jeg har svoret, og det vil jeg stadigvæk, og det vil jeg altid være 100% ærlig. Jeg vil ikke glamorisere det, fordi det er hårdt at være gravid, og det er ikke kun all glamour og pretty pictures. Det er det bare ikke. Så lad os dykke ned i det. Så jeg sætter den ud, og hvis jeg suger den ind, så sætter den sig ned. Det kan jeg ikke mere. Baby baby. Fordi jeg som ikke ved det, og som er nye her på kanalen, så bor vi jo i Paris. Derfor så skal den her baby, den bliver født i Paris. Den bliver, hele graviditeten foregår i Paris, og det hele er fuldstændig fransk. Det i sig selv gør jo, at den her graviditet er super anderledes end de to andre, jeg har haft. Begge graviditeter har været i Danmark, og begge fødsler har også været i Danmark. Do you know I'm looking? Et af de spørgsmål, som I har været allermest interesseret i, og som jeg er super meget interesseret i, det er, om det er en dreng eller en pige, som gemmer sig inde i min lille mave. Den er ikke så lille mere. Jeg føler mig rimelig tung efterhånden. Og det er jeg også. Jeg har aldrig nogensinde været så meget, som jeg gør nu. Og det er jo fuldstændig, it blows my mind. Men det er jo en del af graviditet, og hallo mand. Sådan det er bare. Nå, men for at komme tilbage, et af de spørgsmål, som I er allermest interesseret i, og som jeg også er allermest interesseret i, det er, om det er en dreng eller en pige, der gemmer sig inde i min mave. Svaret er ganske simpelt, kort. Vi ved det ikke. Hvad tror du, det bliver? En pige. En pige. Hvad siger Nico? Dreng. En dreng. Hvad siger far? Jeg tror også, det bliver en pige. Jeg tror også, det bliver en pige. Det er lidt spændende. Om 14 dage har vi en scanning, hvor at vi får kønnet at vide, og det deler vi selvfølgelig med jer, fordi vi vil rigtig gerne dokumentere hele den her rejse, som det er at være gravid, og især være gravid i Paris, og i et helt nyt land, hvor jeg ikke forstår halvdelen af, hvad min læge og min jordmor prøver at sige til mig. Great! Lige inden vi filmede, så sad vi lige her om bagved her, så vi kan se, så vi ikke kunne se, lige her. Og så Nico mærkede baby, men det gjorde jeg ikke. Det er fordi, at den der dreng, som helst mærker mig. Nej, det er en pige. Nej, det er en dreng. Det er en pige. Vi ved det ikke endnu. Vi ved det ikke endnu. Om 2 uger, tror jeg. Jo, det var 2 uger. Ja. Så får vi at vide, om det er en dreng. De 2 andre graviditeter, jeg har haft, har været fuldstændig uden graviditetsgener, uden graviditetscravings. Fødslerne har været rigtig gode, begge to. Jeg har været super privilegeret, at jeg har været super heldig og har haft nogle rigtig nemme graviditeter og fødsler. Den her graviditet, den er anderledes. De første 3 måneder havde det bare virkelig dårligt. Jeg havde virkelig meget kvalme. Jeg kastede ikke op. Jeg er ikke typen, der kaster op. Jeg synes, det er det klammeste i hele verden. Og heldigvis, så gør jeg det bare ikke. Altså, det er ligesom om, det er noget mentalt, og det eksisterer bare slet ikke i min verden. Så det gør jeg ikke, men jeg har super meget kvalme alligevel. Eller det havde jeg. Jeg har ikke mere. Og sådan er det jo typisk i en graviditet, når man kommer over de der 3 måneder. Jamen, så forsvinder det ofte. Og det har det heldigvis også gjort for mig. Og lige nu, der er jeg 5 måneder hen i graviditeten. Og generne er forsvundet. Heldigvis ingen kvalme mere lige nu. Jeg har ikke nogen sådan graviditetscravings. Jeg spiser rigtig mange vindruer og rigtig mange cherrytomater, men altså,
Jeg ved ikke, om det har noget specifikt med graviditeten at gøre. Så det spiser jeg, når jeg vil. Heldigvis er det jo ikke croissanter eller et eller andet. Det ville være lidt øve, hvis det var det, der var mine cravings. Men altså, man bestemmer jo heldigvis selv, hvad man vil give efter for, og hvad man ikke vil give efter for. Det er helt normalt, at man i en graviditet tager rigtig meget på. Den her graviditet har bare været super underlig på det punkt, fordi de første 2 måneder, hvor jeg havde det virkelig dårligt. Hvis jeg fulgte med på kanalen et stykke tid, så ved I også, at vi var på ferie i de første 2 måneder. Det var ikke optimalt at sove i et telt i de første 2 måneder af sin graviditet. Lad mig bare lige være helt clear på det. Don't do it. Det var ikke smart. Anyway, det var vi, og det var selvfølgelig før vi vidste, at vi var gravid. Fandt ud af det nede ved Pont du Gard, nede i Sydfrankrig. Super fedt sted i øvrigt, og meget fint til at dele den nyhed med Emil. Det var faktisk rigtig fint. Ved du hvad? Ved du hvad? Nej. Det skal være Sara. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Er du sikker? Er du helt sikker? Er det rigtigt? Det jeg vil sige, det var, at den her graviditet har været anderledes i den forstand, at jeg har taget på de første 3 måneder. Der tog jeg 10 kilo på. Hans. Men siden da, der har jeg slet ikke taget på. Så det har været virkelig underligt på den måde. Det var ligesom om, jeg tog det hele på i starten, og så håber jeg lidt, at det bare bliver, hvor det er nu. Fordi altså, jo mere man tager på i graviditeten, jo sværere er det jo så efterfølgende at få kroppen tilbage i en tilstand, hvor man synes, man har det godt, og hvor at den er stærk og sund igen. Jeg føler mig en lille smule som en flodhest, men det bliver kun værre. Hvis vi lige gør sådan her. Whoopty. Og der kan I se de her famøse tigerstriber. Jeg kan lige få lidt tættere på. Det handler rigtig meget om vinklen. Kan I se, når solen lige rammer, så kommer den ind, og så kan man faktisk se dem. Så sådan ser det altså ud, og når jeg ikke er gravid, og den maven trækker sig sammen igen, og det er sådan, er jeg trænet og sådan noget, så kan man ikke se det. Lige der fik dem, der var jeg 21 og virkelig ked af det. Også fordi, det var faktisk sådan noget, vi snakkede om, mig og mine veninder, fordi det var sådan lidt pinligt og lidt, det var lidt nederen, ikke? Og fordi der var rigtig mange af mine veninder, som ikke havde børn. Så det var ikke særlig fedt, at være den eneste, der havde super mange strækmærker. Great. I dag, der er jeg fuldstændig sådan. Jeg vil ikke sige, at jeg er ligeglad, for det vil være lyve, men det generer mig ikke mere. Det gør det faktisk ikke. Så er der nogen, der har spurgt i forhold til statsborgerskab. Når nu, at man bliver født i et andet land, får man så automatisk statsborgerskab i det land. Det fungerer sådan, at babyen får samme pas, altså samme statsborgerskab, som forældrene har. Og lige nu, der er både mig og Emil danske statsborgere. Og hvorfor siger jeg lige nu? Det gør jeg, fordi Emil er faktisk i gang med at få et fransk pas. Så hvis han når at få sit franske pas, inden at babyen kommer, så får babyen faktisk både dansk og fransk pas. Og det, der er lidt anderledes for os kontra mange andre familier, det er jo, at Emil, han er jo professionel vandpolospiller. Og hvis Emil har en udekamp i Sydfrankrig, eller er ude at spille Champions League i et andet land, eller et eller andet, så er det ikke sikkert, at han kan komme med til fødslen. Det er jeg nervøs for. Fordi hvis jeg både skal sørge for at have børnene til vores babysitter, og få mig selv på sygehuset, mens jeg er ved at føde, og skal føde alene. Det bliver spændende. Det håber jeg absolut ikke. Men det er en reel risiko, og det er noget, vi hele tiden har vidst, at det kunne blive en risiko. Fordi hvis Emil er væk til kamp, træningslejr, whatever, så kan jeg altså ikke bare komme hjem. Og så er det altså, at jeg må føde alene. Det vil vi meget gerne undgå, men altså, det er en del af det at være sportsmand. Man arbejder sådan lidt skævt, og en fødsel, den kan man jo ikke lige planlægge. Vi håber og krydser alt, hvad vi kan, for at han er hjemme, når baby vælger at komme ud. Har I flere spørgsmål til baby, graviditet, anything? Vil jeg meget gerne lave nogle flere updates, fordi selvfølgelig sker der noget hele tiden i den her graviditet, og det skal der selvfølgelig dokumenteres. Så flere spørgsmål, et eller andet, skriv det ned i kommentarfeltet. Husk at give videoen et like, hvis I kunne lide den, og subscribe til min kanal, for det hjælper mig virkelig rigtig meget med at støtte min lille bitte kanal her. Tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg, at vi ses igen næste gang.